Hey, alle sammen, det er Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Okay, baby, i dag spiller vi Deep Space Tycoon, og prøv at se, vi er rent faktisk ude i rummet. Er det ikke super fedt? Jeg synes, det er for nice. Jeg har ikke... Altså, den her Deep Space Tycoon version 2. Og jeg ved ikke, om jeg har spillet version 1, men prøv at se, jeg er allerede fuldstændig betaget af det. Okay, der faldt vi så ud af mit rumskib der. Pro tip, lad være med at hoppe ud af det åbne rum i dit rumskib, hvis du spiller Deep Space Tycoon, fordi det kan gøre pænt naller. Men lad os prøve at se her. Her kan vi begynde vores skib. Okay, og det er så her, vi starter med. Der starter vi med at lave starten på vores rumskib. Prøv at se, hvor mange ting der er her. Det er jo fuldstændig sindssygt, venner. Det er jo sindssygt. Ej, og så kan vi gå herop. Hvad? Cash collecting op her. Så kan vi samle vores cash op her. Aha. Der er en kaptajns rampe til 55. Okay. Central hub. Lad os prøve. Hvor kommer vi så hen? Så kommer vi altså ind til en hub her, sammen med alle mulige andre. Okay. Hvordan kommer jeg så tilbage til mit rumskib? Lad os prøve at se. Oh, return to deep space. Okay. Så kan man gå herind og købe alle mulige ting, eller hvad? Ej, hvor nice. Hvad har vi herovre? Så har vi, kan vi teleportere til en... hvad står der? En arena, hvor man kan kæmpe med svær. Og hvad har vi herovre? Der er til en obby. Okay, det vil sige, at de har lavet en måde, hvor man kan komme ind på et andet Roblox game mode. Det her må være et andet Roblox game mode. Og så kan man gå hen til... Det er sådan, det er bare en hop. Altså ligesom Minecraft. Et sted, hvor du kan gå ind på andre server, altså. Det er faktisk ret godt tænkt. Det må jeg sige. Okay, men jeg er så tilbage her på mit rumskib. Og hvor mange monitors har vi? Det er jo så lige det, vi skal finde ud af. Hvor mange monitors har vi her? Kan vi få det? Den menu får vi lige væk. Vi har 0 cash. Vi skal hente vores cash et sted. Cash collection op her. Og jeg fandt aldrig helt ud af, hvor min cash collection var. Aha. Der er vores altar. Det er faktisk ret essentielt. Nå, det er okay. $7 har vi tjent. Okay. Det er jo så ikke alverden. Vi må se, om der er noget. Kan vi købe noget for $7? Det er jo så det, der er det helt store spørgsmål her. Lad os prøve at se en gang her. 80 Robux. Den køber for 5. Okay. Så vi kan købe ting for Robux også. Den her koster 30. Det synes jeg faktisk er et okay pris. 30. Så kører vi den, og den dropper så ting for os. Er det en Frankrig dropper, eller hvad? I don't even know. Nå, den kører der. Og så har vi så... Hvor mange har... Vi har flere forskellige ting, der koster Robux herover. Okay, så vi har en til 80 Robux. Det synes jeg egentlig også er en okay pris. Men den næste til 395, den synes jeg måske er lidt ude af proportioner. Det synes jeg er lidt meget for en dropper. Hvad koster de sidste ting herover? Så har vi en... Hvad står? Triple Ship Cash Production Upgrader. Okay, så har vi en upgrader til 90 Robux. Den vil jeg også gerne købe. Men jeg synes, den der til 400, den er voldsom. Okay, så nu har vi altså sat gang i det her, og det gør, at vi formentlig tjener en god chat penge. Okay, så nu har vi allerede 16.000 herover. Okay, fedt mand. Så lad os købe et guld. Så er der guld her, men vi skal også lige have kaptajnrampen her. Har vi fået kaptajnrampen? Det har vi. Og så skal vi have... Jeg ved ikke lige, hvad vi har købt der. Men vi har købt noget lys til vores kaptajnrampe. Det er muligvis det, vi har købt. Lad os prøve at se her. Lad os købe nogle flere af de her ting. Upgrade conveyor. Speed, ja. Okay, nice. Køber vi det her. Så har vi 14.000 cash, så det er sådan... Forholdsvis mange penge, må man sige. Det lyder i hvert fald af meget. Skal vi ikke se, om vi kan få nogle bander på eller et eller andet? Conveyor Wars, det er lige præcis det, vi skal have. Lad os se. Der. Okay, ja. Smukt. Så nu har vi altså nogle bedre Conveyor Wars på her. Og der bliver altså bare tjent godt med penge, ser det ud til. Vi køber en Iron Dropper. Vi køber en Iron Dropper mere. Ja, baby. De er altså meget billige, de her. Specielt, når man lige pludselig har tjent så mange penge. Okay, Steel Mine. Det virker som om, vi kan købe hele den her, mand. Holy moly, vi skal have en overcleaner på 100p. Så har vi altså købt hele den her på ingen tid, og vi køber en ny conveyor nu. Ej, hvor fedt. Upgrade walls, det skal vi have. Vi skal have walls på den, upgrade walls på den nye. Vi skal også lige speeden her, den kan vi lige så godt opgradere helt. Ikke? Så har vi opgraderet speeden fuldstændig, og for 500 moneter skal vi købe noget lys også. Prøv lige at se her. Den er jo fuldstændig slukket oven i roen, den her, mand. Det er jo for nice. Ej, jeg elsker at være i rummet. Specielt når jeg tjener mange penge. Nu har vi 600. Okay, vi har rigtig mange penge lige nu. Jeg tror, det er sådan en af de her, hvor at man skal bruge voldsomt mange penge. Det lader til, at det bliver sådan en med tiden. Okay, så det gør heller ikke noget, for lige nu har vi mange penge, så kan vi rigtig gå og hygge os med ting. Den der koster Robux. Lad os prøve at gå ned og købe her noget. Der var nogle crates, vi kan købe. 3 crates. Er det bare sådan noget skrammel, der ligger?
Det er bare noget skrammel, der ligger. Jeg elsker at bruge penge på skrammel. Hvad har vi herover? Ship front desk. Okay. Front deck. Aha. Så der udvider vi gradvist den her, så nu kan vi rent faktisk gå udenfor. Prøv at se. Vores rumskib, man. Nu kan vi gå udenfor. Ej, hvor nice. Okay. Large gate. Crate. Okay, så vi har købt nogle flere bokser, der bare står og flyder. Er der nogle flere bokser her? Ship thrusters. Det skal vi have. Hvordan bruger vi dem? Jeg ved ikke. Jeg har købt nogle motorer til den. Okay. Den koster 175.000, den der. Okay, lad os lige prøve at se. Hvad er det, vi går og køber? Jeg ved ikke rigtig, hvad vi har købt. Åh, prøv lige at se. Nu har vi dem der. Står der en op på toppen af min? Det tror jeg, der gør. Hvorfor står du derop? Du skal ikke stå derop, mand. Må du lige slappe af, altså. Det her, det er faktisk meget seriøse rumbusiness, det her. Kan du ikke bare stå derop og udlægge den hele, mand? Lad os prøve at se. Så lad os løbe ned igennem her og købe alt det her. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg køber. Åh, baby, vi køber lige det hele. Prøv at se. Det er jo mega nice herinde nu. Så kører vi lige en goldmine-ting. Ja, ved du, vi køber de her. Jeg løber bare. Det kan kun gå galt. Sådan der. Mm. De koster ikke en ski, de her. Slet ikke, når man har tjent så mange penge, som jeg har lige nu. Sådan der. Fedt. Og så skal vi herover af. Nu kommer vi altså til at tjene voldsomt mange penge. Det siger jeg bare. Det siger jeg bare. Det gør heller ikke noget. Sådan der. Noget siger mig, at vi skal bruge voldsomt mange penge for at gennemføre den her nemlig. Så det skal nok gå godt. Skal vi lige opgradere den her? Åh, ja. Jeg er altså stadig over. Jeg er stadig 400.000. Det er for vildt. Okay, lad os se her. Den her skal vi så have. Ultramine. Åh, ja. Bare lige se, mand. Vi køber bare det hele. Og her har vi en platinum harvester. Ej, hvor er det vildt, mand. Hvor er det bare kongevildt, det her. Nu har vi altså to fuldt opgraderede... hvad det hedder, conveyor belts, hvor vi bare tjener, ja, der er lidt mange penge, mand. Det er mega fedt. Okay. Nu skal vi op og tjene nogle penge her, og så kan vi gå nedenunder. Vi kan også, lad os prøve at opgradere noget her oppe i kaptajnhytten her. Okay, vi har 743 millioner. 43 millioner, okay. Okay, lad os købe op noget i kaptajnhytten, fordi vi trænger til nogle flere sofaer heroppe. Det er 100 p. Hvad er det, alteret? Alteret er endgame. Når du har... Okay, når jeg har lavet alt andet, så kan jeg gå ind i alt, der har set ud til. Okay, nice, nice. Jeg tager lige de her millioner, ikke? Så kan vi købe alting nu. Ej, hvor nice. Det er sindssygt mange penge, mand. Sindssygt mange penge. Okay, lad os prøve at se her. Hvad kan vi få herover? Energy storage. Okay, og small crates. Der er ikke noget bedre, end at bruge sine penge på sådan noget skrammel her. Okay, nice. Nice, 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 nice. Så har vi købt alt, hvad der er her. Nej. Der er faktisk kommet noget herovre, som ikke har købt det nu. Det skal vi lige prøve. Energy storage level. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad de gør. Men nu har vi købt det i hvert fald. Okay, og vi har successfully saved vores data. Fedt. Lad os lige prøve at købe den her Uber Frosters upgrade. Og så kan vi købe Stealth Combat Armor upgrade til 2 millioner. Så har vi noget Wingman. Vi skal altså finde ud af, hvordan vi kommer ud. På siden af vores skib. Lad os lige prøve. Skal vi ikke lige prøve at gå ud her, og så se, om vi har købt en trappe eller et eller andet? Hvad? Okay, prøv lige at se. Vi har købt de derovre. Nice. Vores rumskib er jo fuldstændig slukket oven i roen lige nu. Prøv at se, mand. Det er jo fuldstændig sindssygt, det der. Ej. Så bliver jeg... Nu kan jeg være med i Guardians of the Galaxy. Det bliver godt, det her. Alien i Guardians of the Galaxy. Det bliver en realitet. Jeg er vild med Cybercore. Hvad gør den? Boost your cybercore to upgrade your ores. Click to boost. Hvad koster det? Og det er Robux. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad det her er, men så kan vi samle nogle ores på et tidspunkt. Det må vi lige finde ud af, hvordan det fungerer. Her har vi teleport to void. Den koster 3 millioner. Den køber vi så. Okay, så det er void teleporteren, vi har der. Sacred Forbidden Woods. 70 millioner. Så har vi teleport til Snow Planet. Den koster Robux. Astral Realm, 35.000. Okay, så der er en masse planeter eller sådan noget, vi skal udforske sætte ud til. Okay. Der er også masser, der koster Robux her. Spørgsmålet om det overhovedet er nødvendigt, når vi har alle de her ting herover. Det ved jeg ikke. Nå, det er til lobbyen den der. Nu har vi et teleporterrum. Lad os prøve at se. Lad os tage til The Alien Junglen. Oh, det er Alien Junglen den her. What? Hvad? Så kan vi købe ting hernede på Alien-junglen, eller hvad? What? Nice! Det er jo en fuldstændig sindssygt god, den her, venner. Prøv at se, der er så mange ting, vi kan købe. Jeg tænker, lad os prøve at gøre vores skib færdigt, fordi vi skal sikkert
og sikkert en hel masse ting, vi skal købe i skibet. Vi køber skibet, og så tager vi til en eller anden planet og opgraderer alt muligt af, hvad det er. New Ship Teleporter. Ej, så kan vi få et skib mere, eller hvad? Wow! Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Ej, det er en voldsomt god tycoon, den her. Jeg er vild med det her med, at man kan købe så mange ting. 100 p, altså. Så kører vi Corplex General Pack. Lad os lige købe alle de her. Så kan vi få en fed rustning på, eller sådan noget. Okay, vi slet ikke ved at løbe tør for penge endnu. Overhovedet ikke, faktisk. Lad os se, vi er jo i rummet. Så skal vi ikke have den der rumdragt på der. Sådan der. Så har vi rumdragten på. Los Elias, rummesteren. Hvad koster den her? 18 millioner. Super Advanced Conveyors. Jeg er ikke helt 100 på, hvad de her gør. Står de og laver penge også der, eller hvad? Så har vi nogle Energy Cores. Dem kører vi lige. Okay, så nu har vi en Energy Core, der bare står. Hvad er det der? Advanced Diamond Mine. Okay, så nu kan vi altså købe noget ovenpå igen. Fordi vi har opgraderet ting hernede. Nice. Okay, så jeg får nogle hjelme på her. Fordi jeg kommer til at gå ind i dem. Nu ser jeg altså ikke særlig fancy ud, vil jeg sige. Okay. Så jeg får bare alle hattene på, fordi jeg kommer til at løbe ind i dem. Smukt. Jeg må sige, det her, det er bare et fashion statement, der ved noget herude i rummet. Det er lige præcis noget, aliens sætter pris på. Se en mand i flot, flot outfit her. Og okay, baby, skal jeg lige have mit aliensvær med? Kan jeg få det med? Kan jeg få mit aliensvær med, tak? Sådan er, ikke? Ja, det her aliensvær, det virker ikke. Det, man kan ikke slå med det. Okay. Fair nok. Hvad så den her for noget? Kan jeg få den der, eller hvad? Fik jeg lige nogle stykker. Hvad er det der? En bombe, eller hvad? Ah. Jeg er ikke helt 100 på, hvad det her er, jeg har købt. Smider lige en mere. Smider nogle flere, ikke? Sådan der, okay. Fedt. Jamen, det skal nok gå godt, det her. Det bliver vi glade for. Jeg er sikker på, at det er en uundværlig del af skibet, vi har købt der. Sindssygt flot. Godt. Okay, alt er så lyst op her. Nå, vi går herop og køber ting. Sådan der. Så har vi allerede købt nogle ting, som opgraderer den her vildt. Pure Uranium Ore. Okay, det var de der opgraderinger, vi købte dernede. Og det gør nu, at vi har nogle endnu mere sindssyge conveyor belts her. Okay. Wow. Så tjener vi altså monitors. Okay, der er noget nede i hjørnet dernede. Spørgsmålet om det er en Robux ting, eller hvad det er. Lad os lige prøve at se. Den her oppe er Robux. Den gad, den behøver vi ikke købe. Vi tjener masser af penge i forvejen. Okay, Advanced Conveyor. Så har vi altså opgraderet det her så meget, som vi formentlig kan. Lad os prøve at se, hvor mange penge har vi her. Okay, vi har 45,9 trillioner. Det tror jeg lige, vi tager sådan der. Så kan vi nemlig tage ned på en planet. Og måske kan vi... Lad os lige prøve alteret her. Hvad kan vi ved alteret? Okay, alterbasen. Okay, lad os prøve at købe ting her. Det er så her. Det var det, de kaldte endgame. Det er alter support. Okay, jeg ved ikke rigtig, hvad vi har købt. Alter support lights. Return to ship. Så vi har købt nogle ting, der formentlig åbner op for et eller andet. På skibet måske. Jeg ved ikke helt, hvad vi har købt. Det må vi lige finde ud af. Måske tjener vi bare hjernedødt mange penge lige nu. Lad os prøve at se. Hvad har vi købt? Hvad står der? The altar is for endgame. Once you preform and complete terraforming on a planet, you will be able to unlock a power stand to work your way to healing the core. Healing the core is your goal in deep space. Okay, så vi skal hele vores core. Det vi har gjort nu, vi har i hvert fald købt masser af penge. Så nu skal vi tage ned til en verden, og der skal vi rent faktisk... Den skal vi redde på en eller anden måde. Lad os prøve at tage til voiden her, lad os se. Nu er vi i void. Okay, så vores mål her, det er, at vi rent faktisk skal begynde at bygge i voiden. Opgradere alt fuldstændigt. Og det ser ud som om, at det er en dyr fornøjelse, så det er rigtig, rigtig fint. Vi tjener mange penge lige nu. Okay, lad os prøve at se. Så har vi en void conveyor. Okay. Så hvis vi får gang i denne her planet, så kan vi altså redde den på en, så kan vi redde den på en eller anden måde, og så kan vi reparere vores core eller sådan noget, hvis jeg har forstået det rigtigt. Den her koster Robux. Triple Void Cast Upgrader. Den koster 90 Robux. Den er under 100, så det synes jeg er en fair pris. Jeg køber lige den. Okay. Jeg købte faktisk den her. Så får vi den. Fedt. Okay. Hvad? Og nu opgraderer vi wallsene på den.
Så det ser ud som om, at vi har vores conveyor belts i stand her, og de skulle altså være voldsomt sindssyge nu. Lad os se, så kan vi købe her. Så får vi nogle vægge på. Nice. Altså prøv at se, vores cash går ikke engang ned, så mange cash har vi lige nu. Fuldstændig sindssygt. Fuldstændig sindssygt, venner. Altså jeg er vild med den her tycoon. Det er lige mig. Det er lige mig. Okay, så skal vi købe en masse ting hernede i caven. Fordi vi skal finde ud af, hvad vi får ud af det. Okay, vi køber nogle broer lige nu. Det er en harvester, den der. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad den harvester, men et eller andet harvester den. Og det er formentlig det, vi skal bruge til at reparere vores core. Okay, nice. Hvad kan vi købe herover? Construction Void Goo. Ej, hvor nice. Det bliver vi altså glade for, det her, venner. Det bliver vi så glade for, det her. Okay, wow. Jeg er vild med det. Jeg elsker det. Ladder platform. Holy moly, man. Prøv lige at se, så er det den kæmpe stige der. Det skal vi da. Og nu er vi totalt pimpet den her. Lad os lige prøve at gå op og kigge en gang, hvad vi kan få heroppe, mand. Okay, så er der vi kan bare pimpe den her, det her sted, vi er fuldstændigt. Ej, det er altså nice, det her. Og hvad er det der, en radioaktiv plantefisk hamster ting? Jeg ikke noget. Lige der engang en hamster eller en fisk. Det synes jeg måske er lidt dårligt, når jeg lige har kaldt den der. At den ikke engang ligner det. Oh, nu har vi købt guns her, så kan vi rigtig få svar på vores base. Jamen, jeg troede, den lå nede i en grot, den her, så jeg ved ikke, hvor brugbart det rent faktisk er. Men det er også lige meget. Det er lige meget. Vi skal da bare have det hele. Vi skal da bare købe det hele, mand. Skal der fuldstændig pimpe den her 30 millioner for en void scatter. Okay, nu begynder vi altså at komme op i nogle priser, hvor at vi snart burde kunne se noget på vores cash. Det kunne vi så ikke, men vi har købt den der fuldstændig. Nice. Nice, nice, nice. Det er da fint nok, at vi har så mange penge, men der må være en af de her portaler, hvor at vi virkelig kommer til at skulle bruge vores penge. Altså, der er flere millioner her, der slet ikke rører os. Ingenting rører os. Og vi har trillioner. Okay. Jeg håber, der er nogen af dem, hvor vi kommer til at bruge trillioner, fordi ellers så kommer vi overhovedet ikke til at have nogen udfordring. Så har vi bare købt det hele. Fordi vi er så sindssygt gode til det her. Åh, yeah. Ja, det kan ikke passe, fordi man bare køber et par Robux-upgrader, at man så bare tjener så mange penge, at penge er ligegyldigt. Ej, det kan sgu ikke være rigtigt. Alle andre tycoons, jeg har spillet, der har det været sådan en lille opgradering i det samlede billede, men det har ikke været sådan voldsomt. Okay. Jeg skal da lige love for, at her, der er det en lille smule sindssygt. Okay, jeg tror snart, vi har opgraderet det her Void. Okay, vi mangler selvfølgelig, så er der bare grønne ting, vi kan købe over det hele. Okay, ja, vi mangler stadig at se den der 45,9 gå ned til 45,8. Det mangler vi stadig. Vi har ikke set noget endnu. Det kan vi selvfølgelig nå endnu. Sådan der, lad os lige prøve at se. Hvad får vi her? Vi får en Void Pulsar Drill level 1. Okay. Spørgsmålet om de her, hvad de står rent faktisk og laver. Jeg håber meget, vi kan se et eller andet, når vi kommer tilbage til skibet, om at vi er i gang med at reparere vores core. Et eller andet må vi kunne se. Kan vi trykke på det der? Åh, det kunne vi ikke. Okay. Den her koster altså 113 millioner, den her. Altså vildt, jeg stadig ikke har kunne se noget deroppe. Sindssygt. Fuldstændig slukket, vil jeg sige. Okay, så voiden her, den var nem nok, når man har 45 trillioner. Okay. Nice. Fedt. Og så skal vi have nogle flere void pads. Der. Okay. Altså forholdsvis mange penge, man giver for de her. Vil jeg sige. Men det er også blevet pænt void, vil jeg sige. Det er blevet rigtig pænt void. Der får vi lige et pulsar tower her. Nice. Godt. Spørgsmålet er, om den siger et eller andet, når vi har klaret hele voiden. Der var i hvert fald en væg der. Okay. Void bridge. Nice. Og der kommer noget nyt herovre, Dem skal vi lige have. Void stairs. Okay, nice. Hvad kan vi få her? Der kan vi ikke få... Jo, vi kan købe noget herovre. Lad os prøve at se, hvad det er for noget. Nå, så kan vi gå op til den der. Nice, nice. Og hvad med den her, mand? Det skal vi da også have. Skal jeg have det hele? 100 p, mand. Så har vi en void gate. Det er da helt vildt fedt, det der. Lige et øjeblik, mand. Okay. Hvad er det der for noget? Void... En sorthulsgenerator. Wow, det lyder udenbart som noget avanceret teknologi her, som vi er i gang med at lave. Okay, så det er et sort hul, vi har der. Jesus Christ, man. Vi må håbe, det her ikke springer i luften, for så kan godt være, at hele vores univers bliver udryddet. Damn. Jamen altså, det skal vi lige passe lidt på med det her. Der er nogle stairs der, og så pimper vi dem lige. Sådan der. Så er der totalt diskotrapper der. Åh, ja, baby. Okay, flere bridge. Og hvad med den her over? Vi lige har en bridge mere. Pimpen. Super. Og en bridge her.
Han skal lige pimpes, ikke? Sådan der. Og hvad har vi her? First Void Floating Tower tingeling. Aha. Der er virkelig mange ting her. Jeg glæder mig bare til at måske se, at mine penge de rent faktisk dykker på et tidspunkt. Heal the Void. Det ser ud som om, vi har healet Voidet nu. Prøv at se. Okay, det var den der, vi gik efter. Det ser ud som om, at vi har sat så meget gang i det nu, at der rent faktisk er sket noget med Voiden her. Den er måske rent faktisk blevet lavet. Prøv lige at købe alle ting her. Vi skal købe det hele. Så vil vi gå tilbage til skibet og så se, om der er en statusrapport på, hvordan det rent faktisk går. Det vil altså ikke være helt dumt, hvis der var det. Okay. Hvad med den her? Skal vi også lige have. Storage tower. Vigtigt med nogle storage tower. Jeg ved ikke, hvad vi opbevarer, men så længe det bare gifler, så er jeg sindssygt glad. Nu skal lige have en sådan der. Yes. Og er det den sidste, vi mangler herovre? Så kom der lige nogle flere ting her. Aha. Et research center her, det skal vi da have. Skal vi da have, mand? Skal vi bare have et research center, skal der have det hele? Skal der ikke mangle noget, vel? Ingenting skal der mangle. Og så kan vi altså købe noget herovre igen. Oh, vent, der er også kommet noget herovre nu. Okay. Okay, det er nogle flere paths. Okay. Det er selvfølgelig klart, vi har ikke connectet de her endnu. Og det skal vi jo. Det skal hele skal pimpes jo, ikke? Okay. Skal der love for, at vi kan købe nogle paths i det her? Der burde være én knap, hvor man bare tager her til alle mine penge, og så putter du bare paths over det hele. Okay, så nu skal vi altså hele vejen rundt her, fordi det har vi ikke fået. Nu går vi bare her. Hallo, man. Der er bare paths over det hele. Hvad sker der? Så troede vi, det var sådan en helt huleagtig ting, så nu bliver det bare... Jeg ved ikke hvad, altså. Okay. Hold... God freaking dammit, man. Der er sindssygt mange ting, man kan købe i den her hule. Jeg troede, jeg lige havde næsten klaret hulen, og så havde jeg bare klemt alle mulige ting i hulen. Okay, så går vi herover af. Fedt. Den der skal lige connectes. Skal lige have nogle lys. Smukt. Der er formentlig mere herover, der skal købes nu. Er der ikke noget her? Okay, det var måske det sidste, det der. Lad os lige prøve at gå den her vej rundt for at se, om der er et eller andet, jeg har glemt. Der er i hvert fald noget derovre, vi skal købe. Der er én grøn ting på hele mappet lige nu, kan vi se. Og den er vi nødt til at købe. Vi skal købe det hele, mand. Køb, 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 køb. Altså, umiddelbart så den der game mode, det kan jo sagtens få personer til at være med i luksusfælden. Fordi man bare er vant til, at man køber, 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 køber. Okay. Klarede vi lige den? Jeg tror rent faktisk, vi har købt det hele nu. Fedt, mander. Okay, så det vi skal nu. Nu tager vi tilbage til skibet, og så ser vi, hvad der rent faktisk er sket her. Okay. Er der noget, der indikerer? Lad os prøve cybercall. Lad os se. Kan vi se noget her? Jeg kan umiddelbart ikke se, at der er sket noget her. Men vi må jo ligesom tage... Vi må ligesom tro på, at vi har lavet hele Voidet nu. Voidet er simpelthen klaret. Og hvor mange penge har vi nu? Et eller andet absurd stort beløb her. Okay. Penge bliver formentlig ikke noget, vi kommer til at mangle overhovedet. Skal vi lige prøve at gå ind i alteret og se, om vi har låst op for noget nyt? Det har vi nemlig, fordi vi har klaret alteret her. Så nu er vi låst op for den. I kan se, alteret heroppe, der skal vi simpelthen have klaret. Vi skal have bygget de her, som så reparerer den her core formentlig. Jeg tror, det er sådan, det er. Lige nu er vi altså nået et godt stykke af vejen, men der er stadig Sacred Forbidden Woods, der er Astral Mushroom Realms, der er The Abyss, der er Alien Jungle, der er Desert, der er Lobbyen er der ikke. Og så er det de ting, jeg ikke har købt for Robux endnu. Fuldstændig vanvittigt. Men venner, jeg vil runde første episode af Deep Space Tycoon af her. Hvis I kunne tænke jer at se mere af jer, for eksempel klarer den her, så kan vi vise det super nemt ved bare at smadre like og smide en sød kommentar. Så skal jeg hjertens gerne spille noget mere. Oh yeah, baby. Vi ses alle sammen. Hey.